Hallo og velkommen til endnu en vlog, og jeg ved ikke lige hvad der sker med lyset her. Den her gang der filmer jeg altså med min Kodak. For sæt, nu kommer jeg til at træde rundt i maling. Nå, men anyways, det er regnvejr. Og som I nok kan se, så er det virkelig, virkelig, virkelig blevet blot. Sæt, jeg træder altid rundt i lorteaviser. Nå, det er malingen her fungerer, her skal ligesom lim. Sætter det så fast på avispapiret, så. Nå, men nok om det. Her kan I lige se, at jeg har malet i omkring 2 timer. Dog mangler jeg selvfølgelig lige at få taget alt det her. Og nu ringer min mobil, fandme. Hallo? Ja, hej. Ja. Jamen, det har jeg opdaget. Jamen, den er fin. Jamen, det kan jeg godt mærke, eller det kan jeg godt se. Ja, ja, helt sikkert. Godt. Lige et øjeblik. Hvad vil du, vil du sige noget til seerne, for jeg filmer faktisk lige nu. Hallo? Det er Danny, der lige har ringet til mig. Hallo? Nå, okay, men vi ses. Hej. Jamen det var så lige Danny, der ringede og lige fortalte, at han lige har lagt en video ud og sådan noget. Men hvad ellers? Altså planen nu, som sagt, det er, at man lige skal få malet det der. Så skal det selvfølgelig tørre, og så skal vi få møblerne ind. Og som I nok kan se, også på min hånd her. Selvfølgelig, det er maling, og man kommer nemt til at... Hvis, i det mindste, så har jeg været rimelig hurtig om det. Man kan også se, at det der er ved at tørre. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan jeg sgu ikke engang på det her kamera. Men det ser i hvert fald lidt mere mørkt ud, det der er ved at være tørt. Frem for det der lige smidske på væggen. Men ellers, ja. Så er der egentlig ikke så meget mere at sige. Det var del 2. Jeg ved ikke lige, om I kan se mig. Men i hvert fald, så var det så uploadet fra min Kodak den her gang. Og nu træder jeg i maling igen. Jeg skal lige få... Jeg skal fingrene lidt, og så skal jeg have noget frokost. Ja, så er det bare om at komme videre. Så ses! Hello YouTube! I love you! Ej, det er gas. Vi ses! Hej.